Oh, willkommen zu Minecraft Hardcore! Stort set alle fra min klasse, de foreslår, at jeg skal spille Minecraft Hardcore. Så værsgo, her er det. Grunden til, at jeg starter ude i menuen, det er fordi, at jeg vil have jer til at se hele vejen igennem, at det her, det er hardcore, så I tror på mig, og ikke bare, jeg spiller på skide et eller andet. Så skab en ny verden, vi kalder den, hardcore, bøf med løg, sådan der. Stedstand hardcore, vandindstillinger, punktskift fra, ja. Stor biome, så det kan jeg lide. Og skab en ny verden! Hold op! Okay. Det er faktisk første gang, jeg sådan rigtig spiller hardcore. Og nu skal vi se, hvor mange episoder det bliver til. Fordi jeg er ikke lige den bedste i verden til det her spil. I hvert fald til ikke at dø. I træ! Og ja, som sagt, undskyld, det lagger, men jeg kan ikke gøre en skid ved det. Fordi min computer, det er noget lort! Så ja! Men det er kun sådan framerate drop, sådan... Det er ikke så tit, det sker, men ja. Og jeg vil ikke sige, hvordan man spiller Minecraft, fordi nu er der sandelig snart 50 millioner, der spiller det, tror jeg. Der er i hvert fald 8 millioner, der har købt det. Sidste gang så... Kan jeg vide, om det her kun bliver til én episode? Jeg tror, jeg har spillet for meget Slender. Ja, grunden til... Ja, det har jeg lige fortalt. Daniel, din idiot! Ja. Hvad så? Så skal vi lige nakke det her bedtetræ. Det bedtetræ. Det er lidt træls, jeg hader. Det eneste biome, jeg kan lide. Det er den ganske normale plains biome, eller forest. Det ved jeg ikke hvorfor. Måske fordi, at der ligner det ikke, at der er en mand, der bare kommer og skider sin sværd igennem græsset. Det er sådan lidt... Det er lidt nasty, hvis du ved, hvad jeg mener. Ja. Jeg har Minecraft til Xbox, og jeg er vant til at spille det på Xbox, fordi der lægger det ikke. Sådan. Smukt. Lækkert. Fantastisk. Frækt. Og så laver vi lige nogle sticks. Badabum, badabum. Aha. Skal vi sådan der? Nej. Det er langt. Det er fordi, jeg er vant til at spille på freaking Xbox. Nu skal man bare trykke på en knap, så det er ladet. Men synes, jeg har ikke spillet Minecraft i 100 år, mand. Det var lige i dag, jeg fik lyst til det. Og så... Kan jeg blame? Hvorfor ikke optage det til YouTube? Okay, det var så alle mine venner, der sagde, at jeg skulle gøre det. Men ja, yeah, whatever. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve noget nyt. Fordi at der er jo helt vildt mange, der spiller Minecraft nu. Jeg synes jo faktisk ikke, hvorfor Minecraft-videoer, de stadigvæk er så populære. Måske fordi man kan lave så meget i det. Men, altså, bare skriv i kommentaren, hvis I vil have mig til noget som helst på et eller andet tidspunkt. Fordi hvis I subscriber på mig, fordi der ikke er noget værd at se, så er det jeres egen skyld, fordi jeg har ikke skrevet, hvad jeg skal gøre. Fordi så bare skriv, hvad filen I vil have mig til at gøre, så skal jeg nok prøve at gøre det. Altså, det skal... Jeg tror helst, det skal være sådan nogle indie-spil, ligesom Minecraft. Fordi de lægger ikke på min computer. Jeg har lige købt L.A. Noire. Det kører med 20 frames. Og det er faktisk pænt lav grafik.
Så jeg kommer ikke til at optage L.A. Noire. Det er jeg faktisk meget ked af, fordi det er et mega fedt spil. Jeg ved, Potter XD, han spillede det. Jeg ved ikke, om han stadigvæk gør, men jeg har i hvert fald set, at han havde uploadet en video med det. Så jeg tror, hvis han spiller det. Ellers ville han nok ikke uploade en video med det. Jeg fuldstændig fatter ikke, hvad jeg siger i dag. Jeg har faktisk lige stået op. Hvad skulle skide i en kop? Helt seriøst. Jeg havde et eller andet. Jeg havde bare tyndskid, fordi vi havde lige været i Egypten. Og så kom jeg hjem, så dagen efter. Der havde jeg bare tyndskid for the win. Og ja, det skulle bare ud at skide hver halve time. Jeg skal sgu ikke fortælle det her. Nå, men så men nu skal jeg lige sige, at lortet er blevet fast igen. Men så skulle jeg have en prøve af min afføring. Så jeg skulle skide i en kop, og så sendte vi det med posten. Nå, men for at gå tilbage til Minecraft. Ej, jeg tror, jeg har nok tre nu. Jeg bygger lige et lille bitte hus hurtigt. Jeg tror, i forhold til andre, så spiller jeg Minecraft på en meget mærkelig måde.